Velkommen da. Velkommen tilbage til noget mere Chill Tech med Gex. Der er faktisk begyndt at spawne katte herovre, men det kan også være fordi, at alle træerne er brændt af, så de begynder at spawne. Sådan ud over det hele. Jeg kan ikke lige se nogen creeper, men altså det er ved at blive nat nu, er det ikke? Jo, det er ved at blive nat nu. Så kan det være, at der dukker nogle creeper op. Om ikke andet, så ville det være fedt at finde en gris, så jeg lige kunne lave noget mad. Kondens noget mad. Det jeg skal, hvis jeg skulle rigtig lede, så skulle jeg bare skubbe grisen ind i lavaet, og så vente på, at den løber rundt, og så tage dens mad, så bliver det sådan noget dejligt kogt. Kogt crap. Hvad med skub? Fanden. Hej grisebasse, er du der? Skal jeg vise dig noget herovre? Ja, jeg skal vise dig noget. Ej, det er jeg sørme ked af. Ej! Lort. Nå, vi skal have fat i en creeper. Må det være her et andet sted. Hvis der overhovedet er monster, altså nu står den på normal. Gør den ikke? Jo, det burde da også komme nogle monstre. Jeg kan ikke komme nogen sted hen herfra. Jeg er nødt til at finde en creeper. Jeg skal have en creeper for at kunne lave en destruction catalyst, så jeg kan komme til at udhule min base. Hvor er du henne, lille swishkibuk? Jeg skal bruge en creeper. Jeg er virkelig ked af det. Der er en skelet og en zombie. Men hvor fuck er den? Jeg kan godt se en creeper nær. Jeg skal bare have den. Jeg skal bare have et eksemplar. Du skal fandme ikke... Lol, de kan ikke lide katte, det er rigtigt. Ej, den skulle ikke springe, så får jeg ikke... For helvede altså. Store idiot, så har de spildt en creeper. Med rådent kød, kan jeg sgu lide det. Jeg har ikke lyst til at snakke med det skelet. Gå så væk. Åh, så var det en ko, der kom med. Jeg troede fandme, det var et monster. Var det virkelig den... Fiber? Nu skal den ikke springe. Men der er også et skelet dernede. Det er ikke så sjovt. Det er noget lort. Væk. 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 Au, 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 nu er det, ej, så dør jeg sult også, fuck. Kom hen til den knækkende mand. Ej, noget gunpowder, pis. Åh, hold, det er bare mig, der ved at dø sult. Det er derfor, jeg hader at spille på det mode. Du skal fandme ikke engang prøve det. Hej gris, har du noget kød til mig? Hva? Jeg kan ikke hunte mere, jeg er nødt til at gå tilbage. Fordi jeg er ved at dø, og sådan noget pis. Og en creeper der, det kan være, vi lige kan nå at få den, inden jeg dør og drukner og alt muligt. Den skal bare ikke springe, så dør jeg. Jeg skal heller ikke få tæt på det skelet der. Hvorfor skal du gå derover? Du skal slet ikke over til creeperen. Altså hold det der væk. Så skrub det af. Ja, ej, ikke to. Come on. Altså virkelig, er du bare have fat i den creeper her? Kan man nok komme med over på basen eller andet? Du skal ikke kigge på mig, okay? Ah, it's a very nice creeper you got there. Hvor er det skelet der? Altså, et skud, så er død. Det er rigtigt, du. Kom herud med mig, du. Kom her, skat. Lad mig se din pat, min skat. La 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 la.
Kom med ud til mig, lille creeper. Vi vil begive os ud på en rejse til en ø, til en fremmed ø. Gucci boing, boing. Så falde. Det er så forfærdeligt, når den er så tæt på. Der var engang en sejlig creeper, boing. Så jeg leder ud af, oh yes, it does. Kom nu med, kom så. Jeg kan ikke, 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 creeper. Ja. Hvad er der snart? Jeg kan slå dig til! Jeg skal også have kondenset noget mad, fordi jeg er ved at dø. Det minder mig om, at jeg faktisk ikke spawner her, når jeg dør. Jeg spawner langt væk, så hvis jeg er heldig, så kan de nå op og lave noget mad, inden den creeper kommer hen. Giv mig some cork pork chop. Du er ikke velkommen her. Du er ikke. Take it. Oh, hello. Har du endelig fundet, hvad man kommer her op? Din satan. Nej! Ikke noget gunpowder, jeg skal bruge det! Så skal jeg sætte mig over at fælde noget gunpowder nu. Hvor var der en creeper? Der var en creeper på bakken, var der ikke? Der er kun en spider nu, hvad fanden? Ej, men altså, come on. Jeg skal virkelig bare bruge et stykke. Der er du din lille satan. Jeg skal give dig en tur, skal jeg? Nej, ikke den der. Kom her, creeper. Nu skal jeg med her røvfuld. Det er helt sikkert. Der er også en creeper på bakken, der er creeper alle vejene. For satan i helvede, du er syg bedre. Nej, ikke smadre den. Gunpowder, jeg har fundet gunpowder. Fuck you. Der er kraft, vi vender tilbage, når jeg har fundet mine ting. Så fik jeg sgu mine ting tilbage igen. Jeg startede 1500 meter væk, tænkte, ej kraftede mig, så satte mig i game mode, og så fløj jeg herover. Og så fik jeg mit ende, mit to stykker gunpowder, der fik jeg. Det lå der lige i det, jeg dør, ser jeg gunpowder. Yeah, forsvandt det. Så nu kan vi endelig få duplikeret det lidt i vores dejlige maskine, der står og laver kød i øjeblikket godt nok, men altså, nu er jeg, hvad fanden. Jeg ved godt, det er nederen måske for nogen, jeg spiller på Peaceful, men jeg synes sgu nu, det er meget hyggeligt. Og så skal man ikke tænke så meget på monstre og alt sådan noget crap. Men nu har jeg da mad i hvert fald, om ikke andet, så nu skal vi lave noget gunpowder. Det der skete bare ikke. Nej! For helvede da også for satan. Sådan noget bræk. Nå, vi vender i hvert fald tilbage lige så snart jeg har fundet noget gunpowder, for jeg gider simpelthen ikke skulle filme at rende rundt frustreret efter en creeper, så vi ses om lidt. Godt, så nu fandt vi endelig noget mere gunpowder, så skal jeg også lige skulle sætte den på options. Sådan der. Og nu passer jeg på, at vi ikke kommer til at kondense det her, fordi nu brugte jeg, tror jeg brugte et kvarter på lige at finde en creeper, hvor den hop ned i en hule over på øen derover og så finde en creeper dernede. Nær død til et skelet forresten også. Men det går nok. Fuck det. Nu skal jeg bare passe på, at jeg ikke kommer til at kondense det her også. Det var fandme uheldigt. Så slipper jeg for at skulle sidde og se på, at jeg fejler med, at jeg kommer til at kondense. Nej, jeg har ikke engang tænkt på det. Du skal derop. Og så putter vi bare et eller andet i, der er noget værd.
Det er godt. Så skal vi have til sand også, så vi laver en TNT. Og vi skal bruge 2 TNT. Er det sådan her, man laver TNT? Ja, det var det. Har vi 4? Come on, come on, come on. Yes! Destruction Catalyst! Nu skal vi passe på med den her ting her, især hvis jeg tukker sådan her. Nu er den powered! Jeg ved så ikke, hvordan man power den ned igen. Jeg ved ikke, om det er M eller hvad. Nej, det var det ikke. Så er det bare at teste den på et eller andet her. Yes. Den er måske lige powered nok. Jeg ved ikke helt, hvordan man... hvordan man skruer ned for den igen. Sådan destruction. Jeg kan godt forstå, at den hedder det navn. Jeg med den lige har svitset halvdelen af min trappe her og fyldt det med vand. var det ikke G eller sådan noget? Nej, det bliver endnu værre. Stop for helvede, stop. God. Ej, er der vand og alt det, jeg bare sejlede bare rundt, nej. Stop for satan, der var. Det er virkelig et devastating tool at have. Altså, hvis jeg kommer til at trykke forkert med den på mig, så kan jeg jo risikere at svitse hele min base. Jo. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt tool. Men det er godt at have, og det er praktisk. Det her mad, det behøver vi ikke at lægge med. Jeg kan faktisk putte det over en kiste, så har jeg det til, hvis jeg nu på et tidspunkt lå tør for mad. Ja, sådan der. Har sådan noget. Det der. Noget det der. Jamen, så er det jo bare at komme over på øen derovre og gå i gang med at bygge noget mere. Jeg mener, jeg har lidt mere af det her. Yes, sådan. Så er det bare at komme derover af og gå amok og destruction lidt. Jeg ved ikke lige, hvordan man power noget ned igen. Det er sådan lidt noob. Lidt noob til. Jeg mener, man skal holde M inden eller sådan noget, eller G eller et eller andet sindssygt taste, så tryk, så power man den ned, så den ikke er så voldsom. Jeg ved faktisk ikke, jeg skal lige prøve med M. Nej! Nej, det var heller ikke den. Men den bruger altså ens glowstone, så man skal være forsigtig med, hvad man bruger den til. Men jeg skal lige, når jeg er færdig med den her episode, så vil jeg lige læse op på, hvordan man skruer ned for en destruction catalyst. Bare sådan, så jeg har en idé om det, så jeg ikke ender med at smadre alting ved en fejl eller sådan noget. Jeg skulle lige passe, at jeg kommer til at switche min base med den eller et eller andet. Forfærdeligt. Jeg har slet ikke tænkt på, hvad der kan ske. Så lad os, skal vi forsøge at gå herind. Nu ved jeg ikke lige, hvor langt den skyder, det kan vi jo så finde ud af jo. Hvis vi nu sigter på den her, og så gør sådan her. Okay, det skyder lidt for langt, vil jeg sige. Det er faktisk lidt meget for langt. Jeg bør jo lige patche det op her, sådan. Jeg kunne selvfølgelig også bare gøre det, at jeg sætter sådan en her, og... Eller vent lidt. Gør noget andet. Gør sådan her, og så gør sådan her. Så slår jeg for den af og ind nemlig, så er jeg sikker på, at det ikke går helt galt. Og for at få det der, så skal jeg så... fuck, altså fuck me. Eller så må jeg lave nogle fine vinduer ude i hjørnet eller et eller andet, der går sådan ud til naturen. Jeg skal have læst på det, inden jeg begynder at fyre af med den her, fordi jeg ved, at det går galt på et eller andet tidspunkt. Så vi venter lidt med at bruge den her til næste episode. Det tror jeg er bedst, fordi ellers så smadrer jeg alting. Men vi kan starte med at gøre det her i hvert fald, lige gøre klar til maskiner. Det kan jo være her, vores strømbase skal være, eller et eller andet, vores powercenter.
og meget godt lige at få det på plads. Men jeg tør ikke bruge den lige nu. Det skal vi ikke, nej, fordi det går galt. Det ved jeg, det gør. Den er ret effektiv til at mine med, sådan når man kommer ned på det gode lag. Dog så er det nok ikke lige det, jeg vil bruge den til. Jeg vil nok hellere bare bruge den til lige sådan at hjælpe lidt med at lave lidt på basen. Lige grav lidt ud, du ved. Jeg skal lige se en video, der hedder How to use Destruction Catalyst, fordi altså i stedet for alle andre, det går ind og spørger, for eksempel Potter kunne jeg gå ind og spørge, men det gider jeg ikke, for jeg vil hellere finde ud af det selv. Det er der mange af jer, der kunne lære noget af, dem der spørger om alt muligt hele tiden. Gå ind og finde ud af det selv, søg på nettet, som os andre, altså hvordan tror du ellers vi fandt ud af, hvordan det virker? Det er jo fordi, hvis vi søger noget det. Sådan, og så bare derudad med den her. Det skal nok blive godt, det skal nok blive en god bygning det her, så kan vi selvfølgelig også lige lade den her færdig. Hov, oh, det er ikke det i hvert fald. Se, det var så lige på indersiden, man skal gå hen til her. Den går for langt ind, den der. Sådan, så er den også gjort klar. Og så var det så var, fanden var det så for, at man kunne gøre det lidt pænere, så skal den herud, det var rigtigt, her. Sådan. Så er der en lige linje at arbejde fra. Det ser bare så pænt ud, jeg elsker det her. Det er en pissefed idé, jeg har fået med det her fucking basepiste her. Det kører bare nu. Så ved jeg ikke, om man skal lave en elevator i midten, eller hvad. Om jeg vil lave sådan en, altså sådan en med red. Jeg ved ikke, om man kan bruge frames fra Red Power til en, for at skal lave en elevator, eller man bare glitcher igennem, hver gang den kører. Det kan selvfølgelig også være. Det ville være lidt surt. At glitche igennem sin egen elevator. Så er der noget med, at de her, de kører ud, og så skal den. Perfekt os. Jeg kunne også gøre det, at jeg inde i midten havde sådan en stor reaktor hængende, eller et eller andet sindssygt sådan, altså nuclear inde i midten, sådan bare hænger og svæver. Fordi jeg kunne godt lave en maskine, men lidt det er skævt. Åh, for fanden, det er 2x2. Dammit. Så bliver det lidt svært at lave den, så den bliver pæn. Fordi det er en maskine, det er sådan en stjerneformet maskine til at lave strøm med ud af vand. Den får I også at se på et tidspunkt, når vi kommer så langt, så vi skal til at rykke strøm og alle vores ressourcer herover, så skal jeg til at lave den maskine herover i stedet for. Og jeg har allerede materialerne liggende til dem derhjemme. De skal bare sådan sættes rum på en anden måde, fordi de er ikke så pæne lige nu, som det står nu. Men ja, det er det, kan jeg bruge min Destruction Catalyst til. Så vi kan lige lave den sidste her også. Og så cutter vi den der. Og så ved jeg godt, der har været mange afbrydelser i dag, fordi vi er døde og alt muligt lort. Men vi finder ud af det, og så vender jeg tilbage med Creeper. Eller ikke med Creeper. Med hvordan man bruger en Destruction Catalyst eventuelt, så I kan se det selv. Hvad fanden var det så, du var så? Så skal vi selvfølgelig have noget. Jeg laver lige det her færdigt, inden vi stopper for i dag. Det går ikke at lave det der, det er sådan noget tjusk. Fordi så hvis jeg på et tidspunkt kommer til at grave ned under, og tænker, nej, men det stopper jo ved marmoren, så har jeg sat sådan
et ekstra stykke marmor dernede, så bliver det sådan noget, åh, det var så ikke det alligevel, og hov, og nej, og shit, og noget svineri. Hov. Sådan der, så er den næste port også lavet herovre. Så er det vist bare tid til at sige tak for i dag, og tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I nød det her afsnit, og jeg håber, I glæder jer til at se den her psykopat, episke psykobase, der vil blive fuldført snart. Og så ved jeg ikke, om jeg laver indgang her, eller indgang herover, eller hvordan jeg overhovedet vil lave indgang. Jeg kunne også lave indgang nede i bunden, eller et eller andet. Det finder vi ud af, men vi ses i næste episode. Gæksens mutter. Hej.